Næste test. Du må flytte 1 guldmønt. Lige nu ligger de i 1, 2, 3, 4. Du må flytte 1 guldmønt. Og så skal du vende rækken om, så den tæller fra 4 til 1. Så den skal omvende 4, 3, 2, 1. Ja. Kun flytte en. Ja. Okay. Og tiden er startet. Værsgo. Det er svært. Det er jo Ja. easy. Easy. Voila. Okay, det var godt lavet. Jeg skal virkelig tænke mig om. Ja. Voila. Så er det 2 her. 3, 4. Well done. Yes. Det giver jo ingen mening, det her. Three hours later. 2 days later. One eternity later. Voila. Sådan. Fedt.